Det er dig, mand. Kan vi lige spole tilbage? Lutte. For satan, Sanka. Hey! Ah, dommer. Det er flot, han også tager mit mål, ikke? Det er vildt, jeg ikke har kommet ud der. Høj, stor hoved, han har. Jeg var stålet, så jeg tager ham ud. Sikker sejr, baby. Hvad er det for en kamp overhovedet? Det her? Åh. Oh. Ej, okay, Steph. Hvad sker der her? Ja, okay, vi starter med at komme bagud her. Er det virkelig første chance efter 30 minutter? Så Lutte. Hvem er det, der kommer? Lutte. Hvem er det? Det er Pelle. Det er Pelle, mand. Bare så lang tid siden, du har set mig. Det er derfor, jeg kunne slet ikke kende dig. Godt hættet ind. Boom. Okay, hvad er det, Pelle? Ja, kommer flyvende, Pelle. Kommer her bjørnen. Bjørnen, the bear. Den svenske bjørn kommer flyvende i fælde. Ja. Kæft, han er også glad, mand. Der er han altså farlig, Pelle, ikke? Jo. Det er han. Godt indlæg. Boom. Det er altså et godt mål. Det er eddermame et godt mål, mand. Der er fandme fart på. Ej, der er ikke noget at gøre der. Nej, han smadrer den ind. Uha. Det er også et lækkert chip. Det er... Sigurd Darsson. Det er sgu bjørn, mand. God gammel bjørn. Ja. Han var her så et år, han kunne ikke huske mit navn. Han kendte ikke mit navn. Ej, det var også en, det var en speciel person. Det er godt mål, det må man give ham. Ja. God stemning. Okay, og Marta, det er ja, flot bold, han forfølgede der. Køligt af bjørn, ikke? God afslutning. Lægger den stille og roligt ind der. Ja. Ups, løfter den. Ej, det er flot, det er flot. Ja, det er det. Må jeg sige. Og det er Steff igen. Nej, det er Steff igen. Det er lige hans, det er hans side. Det er også tarveligt, at der er nogen, der har været inde og smøret vaseline på hans handsker, jo. Nej. Hvorfor bliver man på banen? Jamen, jeg tror, jeg er kommet ind. Jeg så mig i julescenen. Og så ja, der kommer 2-2. Hvordan kan det gå ind? Hvordan? I 87. Ja, han er. Kommer lige forrest på den. Det er nu Brandu, han slår til. Ja. Krælle leder efter aflevering i mellemrummet, finder Brandu. Bum. Der skal ikke mere til. Der skal ikke mere til. Brandu og Olsen. Der afgør knægten lige på kældsynet. Godt Brandur. Det er Brandur. Det er Brandur og Christian Borgsen. Det er ingen af dem, der er ikke dupe mere. Gode spillere, altså. Ups, en lille en. Åh, Brandur. Ej. Det er også en lille drop, men det kan også bare. Ja, men altså, Kiveren, han... han trak sig ud af gamet efter den gamle her. Vigtigt mål, ikke? Altså, virkelig vigtigt mål. Også for Brandur, ikke? Jo. Ej, det er faktisk godt sparket. Det er ikke meget, han kan... Kan han gøre noget, keeperen? Er ikke så hård. Han får lige fingrene på. Så holder lidt på flade eller hvad? Men altså, det er et utroligt vigtigt mål. Bare give ham. Det var fandme i orden. Godt lige Brandur. Det er nok meget godt, han kom ud og spille lidt. Ja, får nogle kamptræning, ikke? Jo. Og sådan der med venstre, ikke? Arh, så godt hug, Brandur. Men er det ikke venstre benet? Højre benet. Er han der? Ja. Ah, okay. Det var det vildt. Okay. Daniel, han lægger ned. Tager en lur. Ej, det er for meget med en cross, det der. Og ej, lad os lige skrue tilbage og se den der sløjfskjorte, han har på. 2 sekunder. Der står Harbo på. Der står Harbo på lappen, mand. Hvad er det for noget, mand? Det har jeg fandme aldrig taget på. Sådan. Her løfter vi så fede, mand. Halvdelen af holdet er skadet. Der er mange jakkesæt. Halvdelen af holdet står bare jakkesæt og krykker. Det er vildt nok, mand. Ja, det skal han sgu have lov til. Okay. Og så Sainz, ikke? Ja, det kan jeg lige. Se mig. Så står han bare og griner. Han griner ikke noget. Det er kun sådan, så der bliver taget gode billeder. Hvad fanden er det? Det er Steff igen, ikke? Ja. For satan. Sådan slut. At matchvinderen får lov til at løbe på kanen. Brandur med GoPro og det hele. Og Sanka, der har lavet et eller andet bundet noget rundt om panden. Vi så heller ikke skyggen af de penge, vi vandt der. Nej. De røg lige ned i lommen på... på kaptajnen. Nej, det ved jeg ikke om. Jeg tror ikke engang. FCK TV bliver præsenteret af Unibet.
officielt bettingpartner hos Byens Hold.